fucking douchebag. Skål! Fuck, det er fedt at være samlet igen, drenge. Det er fucking hyggeligt. Det er fucking fedt. For jeg elsker dig. Fuck, det var stor chance, det der, drenge. Kom nu. Fuck, indover. Fuck. Drenge, jeg er nødt til at gå ud og pisse. Jeg skal virkelig pisse. Jeg ser resten. Hils derude. Fuck, jeg elsker dig. Jeg elsker også fucking. Det er fucking godt. Er der en chokbar på BB i dag, eller? Ja, der har egentlig hørt, at hende der Camilla kommer. Vi har sådan nogle fucking svedige patter. Det er rigtigt. Jeg er bare fucking jeg kunne godt, seriøst, det kunne godt. Nej, hold igen. Prøv at det. Der er igen, hvem der er det fra. Hej, skat. Husk nu, mine forældre kommer i morgen kl. 13. Men bliver lidt forsinket, så er det ikke sødt at rydde op. Kys. Er det Esbens kælling, eller hvad? Hvor lang tid er det egentlig, de har været sammen nu? Jeg ved det ikke. Det er kraftedeme utroligt. Det er en kælling hver gang. Hun skal fandme ikke lov til at rydde den her aften for os, drenge. Jeg sletter beskeden. Drenge, det var fandme lige 3 kilo, der var der. Bare det klammeste svin, jeg kender, og det er hver gang. Nej. Drenge, 3 shots, så byen, kom on! Skål! I'm a Trumpster, motherfucker. Hallo? Ja, hej skat. Okay. Klokken 13, siger du? Okay, fint nok. Ja, du kommer for sent. Det er fint nok. De er klokken 13. Godt. Okay, hej skat. Elsker dig. Vi ses. Ud, alle kom ud nu, ud også dig, ja, kom så, i gang.